spillet fodbold med mig selv og en mur. Jeg drak slush ice, men der var kun blod tilbage. Oh nej. Så mandag aften ude på Børnehøj, der så jeg Chris og Dysen, der viste mig den rigtige vej. FC, FC Java. Come on boys, vi er klar på start. FC, FC Java. Vi skal først gå i hjørnestart. Okay, drenge. Det er det her, vi har kæmpet for hele sæsonen. Er I klar derude? 1, 2, 3. Java! Nu er det kampdag, sidder i bilen og sveder, er nervøs. Husker det, jeg lærte til træning. Sveder snart, går det løs. Mærker en hånd på min skulder. Det er min kaptajn. Fald nu ned, min ven. Så ser jeg Møn og Laudrup, der kalder på mig. FC, FC Java. Er der nogen, der har strømmet til? FC, FC Java. Sidste uge lånte jeg det til. FC, FC Java. You have to fight lige for første minut. Hvornår har det sådan? Karantæne slut. FC, FC Java. Husk at skide en kamp, der er masser af båse. Træk ind i banen, lav en dåse. FC, FC Java. Dommer, giv ham nu den årste mad. FC, FC Java. Ham der syver, han skal tidligt i bad. FC Java, Vestia, Bagnehøj, Post, Dommer Lars og Pløk, 442, O, René, Java i hjertet, Forza.